I den her video, der er vi til Biloke Lund og Anna Munk i en klatrepark i Aarhus. Og vi havde det så sjovt, da vi filmede. Det var virkelig en griner en dag. Men den her video, den har været så svær at redigere, fordi der sker nogle fejl undervejs. Jeg håber alligevel, I nyder videoen. Vi får jo kæmpet Loke og Anna ind i en taxa og får en tobak over hovedet. Er det første gang, du har kørt med nogen, der har haft pose over hovedet? Det er en god kvalitet på det net. Køb det link i beskrivelsen. Og allerede her, der laver jeg den første kæmpe fejl. Kameraet, vi filmer på lige nu, det er vores nye vloggingkamera. Og lige ved siden af tændt, der er en slow motion knap. Og alt vi har filmet fra taxat og frem, altså hele dagen, det er slow motion. Da jeg opdagede det, altså jeg kunne græde. Jeg var altså, hele min verden den væltede bare. Heldigvis for os, der har vi også købt to nye GoPros. Dem er der styr på. Vi kommer ud til klatreparken, og det ser sindssygt ud. Der er frit fald, der er alle mulige vægge med forskellige sværdsgrader, man kan klatre på. Der er et sted 10 meter over jorden, hvor man kan kæmpe med sådan nogle puder og sådan noget. Det var sygt sjovt. På en eller anden måde, så kommer jeg til at væde om gratis sko med Loke, der hvor man skal slå ved hinanden med de der puder 10 meter over jorden. Vi går op på det nu, og så er det altså kamp til døden, det her. Det er det kamp. Hvis jeg vinder, så får jeg på sneakers. Aftale. fuck. Og den første gang, vi gør det, der har jeg det ene GoPro her på brystet, så jeg fokuserer super meget på, at det bliver filmet ordentligt. Og den der lille kugle, der var foran, den drillede mig så meget, så jeg kunne gøre det ordentligt. Og så, ja, jeg tror, det er min undskyldning for at tage første gang. Så det siger jeg til Loke. Ej, kameraet. Prøv at vente. Kameraet, det fucker. Okay. Oh shit. Ja! Kan du rette farven op? Easy dub. Det er overhovedet sødigt. Skal jeg prøve igen? Jeg tror... Er det okay, vi prøver en til gang? Jeg tror, hun fik kameraet, Loke. Kameraet, der er lige bag den her. Nå, det er fint nok. Ellers så bare stille den der, altså. Og så prøvede vi igen, hvor kameraet står nede på jorden. Det fungerede lidt bedre. Også fordi jeg vandt. Okay, Loke. 3, 2, 1. Kom nu. Nej, fuck dig. Kom nu lidt. Loke. Det står lige. Det står lige et så. Find ud af det. Imens vi kæmpede de her 10 meter over jorden, der var Melu og Anna over i den anden side af klatreparken. Og de holdt åbenbart øje med os. Anna sagde faktisk i taxaen, at hun var ret højdeskræk. Og det var det eneste, hun ikke rigtig var så meget til. Lidt ærgerligt, når vi så skal i en klatrepark. Men jeg synes faktisk, hun klarede det meget godt. Der var rimelig meget bøvl, og det tager jeg 100% på mine skuldre, men der var rimelig meget bøvl med vores kamera og hvad for nogle mikrofon, der var sat til hvad. Og jeg ved også, at jeg var ikke den eneste, der bøvlede med det, fordi Anna har gået og snakket til kameraet, hvor hendes mic ikke var tændt. Jeg tror ikke, de kan høre dig, Anna. Det er jo vores mix, der er på. Højdepunktet ved den her klatrepark, det var, at vi kunne springe i frit fald. Det var lidt over 10 meter over jorden, man skulle komme ud og gribe fat i sådan en trapez. Det var sygt noget, for når man står deroppe, tænker man bare, fuck, der er langt ned. Men det var faktisk ikke engang det værste. Det værste var de sæler, man skulle på for at være sikret. De sad så dårligt på en af Loke, han så godt ud med den på. Det gjorde jeg ikke. Loke springer i frit fald, og det sad sindssygt ud, og det er mig næste gang. Og så er det jo så dumt, at jeg begynder at tage alle mine grej på. Jeg får GoPro'et på mit bryst. Og i det, jeg så tænder mit GoPro, der tænder jeg det i timelapse. Så i stedet for, at jeg har et fake clip med mig, der hopper ud over, så tager det vitterligt 10 sekunder, fra jeg kravler op til at hoppe ned og lander. Og det var, altså, det var så sygt, og klippet det bare udlagt. Da jeg gled ned, røg jeg over mod ham coachen, der ejede stedet, tror jeg. Han skulle til at give mig en high five, og en eller grund, så vælger jeg at klø ham i håret i stedet, for det var lidt mærkeligt. Altså, du tror, han er med. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men det var sjovt. Efter vi havde været i klatreparken i noget tid, gik vi ud, og der var meget mere i den her eventpark. Der var for eksempel en rodeotyr, og til jer, der ikke ved det, Malou, hun har bravende ADHD. Loke har vist også en lille smule ADHD. Så at sætte de to sammen på den der rodeotyr, Loke sidder på den, Malou sidder og styrer den, hun sætter den op på max. Det er jo ikke sikkert. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg prøvede, men jeg var ikke meget for det, hvis jeg gjorde, jeg blev med. Ja, det var nøjeren. Jeg håber ikke, I blev alt for skræmt af at være i klatrepark. Ikke skræmt. Vi er glade for, at I var med. Det har været fornøjelse. Vi er glade for, at I var med. Det var fucking sjovt. Og så tænker jeg, den her video har ikke handlet så meget om sko, men jeg kommer til at love dig et halvt par. Og vi vil også gerne love dig et halvt par. Så det finder vi ud af. Vi skal tilbage til butikken lige om lidt, så finder vi et par sko til begge to. Så finder vi ud af det. Yeah! Efter vi havde været i klatreparken med dem, tog vi ud og spise med dem om aftenen og tog i byen. Det var sygt sjovt, der har vi også filmet en vlog.
også i slow motion, så det bliver ikke til noget. Men vi havde en sygt grinerende dag sammen med dem i Aarhus. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen. Jeg har virkelig bakset meget med vores editor om at få det til at fungere. Så jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så smid lidt like, husk at subscribe, fordi der kommer meget mere på den her kanal lige om lidt. Vi ses.